Hvad er drømmejobbet? Jo, drømmejobbet det kan være rigtig mange ting. Men en af de ting, der gør, at du ved, at du er på rette kurs, det er, at du kigger på uret og tænker, shit, er klokken allerede så mange? I stedet for, at du kigger på uret og tænker, hvornår er der egentlig frokost? Drømmejobbet, det er, når du slet ikke føler, du er på arbejde. Det er, når du sidder efter arbejdstid og arbejder i flere timer. Ikke fordi du skal, men fordi du har lyst. Det er præcis nogle af de følelser, jeg har haft, efter jeg tog den største beslutning i mit liv i oktober 2018 og sagde mit fuldtidsjob op. Jeg har altid haft en drøm om at være iværksætter, være min egen chef og komme ud med nogle af de mange idéer, jeg havde oppe i hovedet. Og det har jeg fået mulighed for nu. Det ved vi godt. Du har lavet et LinkedIn-opslag om det. Ja, det er rigtigt. På min sidste arbejdsdag hos min gamle arbejdsplads lavede jeg et LinkedIn-opslag, som i den grad fik noget opmærksomhed. Næsten 10.000 visninger her på LinkedIn, så jeg går ud fra, at du måske har set det. Hvis ikke du har, jamen så takkede jeg pænt af, som jeg mener, man bør, når man har været glad for at være et sted. Og nu sidder du måske og tænker, Niklas, hvorfor laver du egentlig den her video her? Og det er rigtig glad for, at du tænker, fordi at jeg vil nemlig lave en ugentlig serie her på LinkedIn, hvor jeg deler mine tanker om det at være startet selvstændig. Og forfølge sine drømme og prøve at springe ud i noget, springe ud i det ukendte. Så hver eneste uge, der vil jeg lave et afsnit. Det vil være hver eneste torsdag, hvor jeg kommer til at fortælle lidt omkring den seneste uge, der er gået. Godt, skidt, salg, markedsføring, alt hvad der ligesom sker i mit liv. På en kort og præcis måde. Så hvis du synes, at det kunne være interessant, så håber jeg selvfølgelig, at du vil følge med. Og så er jeg meget, meget åben for kommentarer lige nedenfor, hvis du skulle have nogle spørgsmål omkring nogle af de ting, nogle af de tanker, jeg gør mig, og nogle af de ting, jeg fortæller i de her videoer. Så tusind tak, fordi du kiggede med i første afsnit her. Det var en lille teaser til den her serie, der kommer. Og der har været rigtig mange læringer her de første uge til to. Men det kan vi snakke om i næste uge. Tusind tak, fordi du følger med. Og til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.